please fasten your seatbelt, keeping your seat in the upright position. Yes. Your tray table is on the seat. The items and bottles should be placed on the seat in front. May we remind you that smoking is not allowed, and all electronic devices should be disconnected during takeoff and landing. Jamen, må man godt synge sange? Selvfølgelig må du godt gerne synge sange. Ja, de giver mig budding. Ja, den er god. Det giver jeg ikke. De giver mig budding. De giver mig aftensmad. De giver mig ikke. Hey, alle her er flyet. Ja. Kom med at synge. Giv mig noget budding. Skål for ham. Budding. Ja, jo. Der kunne blive med nu. Ja, ja, ja. Lille kattekilling, der bouncer i hovedet på sin mor. Ja, lille kattekilling, der bouncer i hovedet på sin mor. Hey, skål for helvede! Skål! Ud! Hvad? I skal alle ud! Smid ud, var det ikke? Ja, og dig. Jeg er lige glad. Jeg er glad, at vi blev smidt ud, inden flyet gik i bakken. Ja, det. Jeg kan ikke lide den her snø. Nå. Hvor tror du, vi er? Så. Hvor tror du, vi er? Jeg forstår dig altså ikke. Du tager utydeligt, ligesom en københavner. Jeg er en københavner. Nå, jeg er ikke ret tydelig. Men jeg forstår godt gerne, hvad træls betyder. Gør du? Vil du gerne høre en joke? Ja, jeg gider ikke at høre en joke. Det lyder klamt. Ikke en joke, men en joke. Ja, kom lige med den. Jeg hedder Bill. Responsible. Ja, det var skide god. Ja. Jeg var Nick. Hvor tror du, vi er? Ah, måske nå. Ved? Nå. Igen. N-O-R-G-I. Nu skal jeg sige igen. Tidlig. Nå. Hvor er det? Det er altså nord. Nord for hvad? Nord for Skagen. Kan du høre det der? Hold kæft! Jeg hører det ikke. Hold din mund. Hvad? Jeg tror, vi hører en same. Er de farlige? Ja, det er de. De graver os ned. Ja, det. Ja, nu. Han god død. Tak dig og det samme, lille ven. Jeg er så ikke din lille ven. Hvorfor ikke? Hvor gammel er du nu? Jeg er 21. 21 år, du skal være vores mand nu. Altså, og så er det der, de sover særligt. Jeg er forbundet med Der er nogle steder, man ikke skal tage.